nada, tal. Nej, så skal man gøre det i det nordlige Kanada. Ellers så skal man over Rusland. Nej, man skal flyve om sommeren, hvor den nordfarb, der hvor solen ikke går ned. Så må man gerne flyve hele døgnet. Så er der så bare skov og bjerge og søer over det hele i Kanada og bjørne og sådan. Så jeg ved ikke, om man kan lande sådan en svævefly med 70 km i timen på sådan en sø. Det kan man nok godt jo. Må den ikke den vil glide hen over vandet. Hvis man lander med 70 km i timen og ståler ned på vandet, så vil den glide måske. Ellers så står den på hovedet og smadrer rundt. Det kan den også gøre. Man kan også flyve alene, så skal man have et autopilot på, så man kan lige få en halv time på en gang imellem. Jeg tror bare ikke, det er så god idé at sidde og sove et frit fly. Men altså, det kan man altså blive nødt til. Have a much better view up here. No, let's go stop videoen. What do you think's really high? TL-7 is high. I think they use this ridge I'm going to. It's as high as the mountaintops, it looks like. Så han bestod det der mål der. Det der pæn med det krumse, det er et mål. Jeg beklager min stemme. Jeg har problemer med min stemme i mange år. Jeg er så træt og lyser og sådan. Så mit liv går bare nedad hele tiden. Hver måned og sådan. Jeg kan også stoppe, fordi så kan jeg se TV-avisen. Så lad os stoppe. Jeg har det ikke så godt i aften. Jo, jeg er bare træt og sådan noget. Jeg har lyst til at lægge ganske TV-avisen. Nu er det der krig, jeg er det forfærdelige krig nede i Israel nu. Hvor de mørder hinanden, og Israel nærmest laver massakre nede på Vestbredden. Nej, ikke Vestbredden, i Gazastriben. Israel bomber hundredvis af gange civile bygninger også. Så er der også krig i Ukraine og sådan noget. Jeg gerne, der foregår en masse nu, så jeg godt se TV-avis og sådan noget. Det er også muslimernes hele dag i morgen, fredag, hvor der kommer endnu mere uro. Med den der Al-Aqsa måske i Jerusalem. Der kan ske en masse fra i aften af i morgen og sådan noget, hele, og weekenden også og sådan noget. Israel er ved at gøre sig klar til sådan en landinvasion. Gazastriben. Så er jeg også træt, og sådan noget. Jeg har spist alt for meget. Jeg har spist chips i går og dag. Så jeg vil stoppe videoen og gå i seng.
Nej, man kan skifte vand. Vandet ude i vingerne på sådan en svævfly. Så hvis den kan have 240 liter, jamen så kan man så. Hvis den bruger 8 liter i timen sådan en motor, jamen så kan man så køre 30 timer. Fordi 10 gange 8 liter er jo 80 liter. Nu driver kameraet med sådan en. Mit liv fungerer ikke rigtigt. Mit liv har ikke fungeret mange år så. Men derfor giver jeg ikke bare op og begynder at drikke helt vildt meget. Så. Der er mange, der giver op, der bliver psykisk syge. Så. De kan ikke klare isolationen i lejligheden. Og så. De bliver psykisk syge til sidst og drikker meget. Så. De kan ikke klare at sidde alene så mange år i deres lejlighed. Nogen går ud på gaden nærmest og lægger sig og sover på gaden. Fordi de vil hellere ligge ude og sove på gaden, hvor der er nogle mennesker omkring dem, end at ligge, de har ligget 20 år alene i lejligheden. Jeg kan ikke drikke mere, jeg vil kaste op, fordi jeg er helt fuld, jeg har spist for meget sådan. Cola sidder deroppe, så jeg vil stoppe videoen.